Bare tage et billede af det. This is a pint of beer. Yes. Vi blev udfordret af Christoffer Hansen til at bille en pint of beer, som er 500 ml, altså en halv liter. 0,56. 0,56 liter. Så det på 10 sekunder. Og det vil jeg prøve at gøre nu. Jeg skal noget dødsmis af det. Men du glemte at sige det der før. Christoffer Hansen, min bror, min kære bror. Du udfordrer mig til at bille en pint of beer på 10 sekunder. Bare lige for at tørne i fjeset på dig, så vil jeg prøve at bille en liter øl på 10 sekunder, eller derunder. Jeg skal have en timer. Christoffer, own that shit! En liter øl på 10 sekunder! Fuck you! LDS! Last Drink Squad!